Hej, jeg hedder Linette fra Filmar Design i Vejle. Jeg vil gerne vise jer 2 nemme måder at montere lynlås på i punge. Den ene punkt, der er den monteret direkte på for- og bagside. Og den anden punkt, der er et sidestykke, hvor lynlåsen er sat ind i. Til begge punge skal man bruge for- og bagside. Her der har jeg valgt noget spraglet stof. Man kan også vælge et motiv, som man applikerer på selv. Så er der en bund, og her der har jeg taget 2 lag volumenflis. Jeg synes, at et lag, så bliver det for tyndt. Så er der en bagside, eller et indvendigt for, som man så monterer det på. Så man syr de 3 ting sammen først, og lægger det ned på sit volumenflis, og bagside og kvilter. I stedet for volumenflis kan man også bruge noget termolam. Det er rigtig godt til at bruge i tasker og punge. Når man så har fået de her syet sammen, så vil jeg lige vise jer, at til den ene punkt, det er den her, hvor den er syet direkte på for- og bagside, der ser skabelonen således ud, hvor det er, at jeg har et hak ind. Der skal man lige være opmærksom på, at man får vendt sømrum nedad på sin for- og bagside, da man bruger de her sømrum til at montere sammen med bunden. Selve lynlåsen har jeg i den her valgt at bruge en lynlås, man kan købe i metermål. Man kan også købe en færdig lynlås, men her der skal jeg så bare montere en skyder på. Der er mange måder at gøre det på. Jeg synes personligt, det er nemmest lige at klippe et lille stykke lynlås fra, eller et stykke plastik fra, sådan at man har noget stof at holde ved. Tager den lige og river lidt fra hinanden. Bruger den brede ende af skyderen og stikker ned over først den ene side. Så kan man lige få den anden side op, og så er det, man bruger sit stof til at holde i og vup til sådan på. Den bliver kørt lidt skævt. Nogle gange lidt mere end andre gange. Men når man så får den lynet op, så har det ingen betydning. Derfor så er det vigtigt, at man lige klipper den et par centimeter længere, end det man skal bruge. Så har jeg skåret 2 strimler på 5 cm til lukkekanter. Dem folder jeg på langs og syr på hver sin side af selve lynlåsen. Så kommer den til at se sådan her ud til sidst. Hvis det er, at man lægger ens lukkekant op og lader flugt med stoffet på lynlåsen, så kan man godt med sin trykfod mærke, hvor den her med plastikkant den er henne. Hvis man så lader sin trykfod flugte ned langs med kanten, så får man selve sømmen til at ligge fuldstændig nøjagtigt hele vejen ned, så afstanden bliver den samme. Når man så har fået den her monteret, lukkekanterne monteret på begge sider af lynlåsen, så tager man sit punkt for- og bagside og sætter den på. Og nu er den her så rigelig lang, så der vil jeg jo bare køre den ned under her, og så klippe det af til sidst. Jeg placerer den på den indvendige side, og så sætter den fast med nåle hele vejen rundt, og syr i samme stikning eller samme søm, som lukkekanten er syet fast i. Det er meget vigtigt, at man ikke kommer forbi sømmen, for så vil man kunne se det på den indvendige side her, eller på den udvendige side, undskyld. Og det gør ikke så meget, at man kommer på den her side, fordi lukkekanten er i forvejen sat fast i den første søm, så man syr hele vejen rundt, og det gør man så på begge sider. Så har man jo så til sidst et hul, man skal have lukket. Jeg har lige lavet en lille snyder her, hvor det er, at jeg har, her kan man se, at den er sat på indvendig side og syet fast endnu en gang, og så vendt, og så sy på i hånden heromme på den anden side. Så er det vigtigt, at man får placeret de her lukkekanter ud til hver sin side, fordi hvis de kommer på den forkerte side, så ser det knap så godt ud. Man vender den indvendige side ud af og syr henover med nogle lidt store sting. Så kan man altid lige vende rundt og se, er det pænt? Hvis ikke, så kan man pille op. Ellers så kan man fortsætte med at sætte sin lukkekant på.
Her, en lukkekant er jo egentlig 2 lag, altså en foldet strimmel. Her der har jeg bare taget en enkelt strimmel, altså foldet stoffet ud. Så syr jeg henover her, folder op, og så skal man jo have bukket stoffet ind over, for at ligesom skjule de her trævlænder, der er i siderne. Og så kan man folde sin lukkekant ned, og så sy den fast i hånden. Det er lidt nemmere, når den er syet fast. Jeg kan prøve at vise jer, hvordan det ser ud på pungen. Sådan her vil den komme til at se ud i sidste ende. Så har man fået dækket både trævlænder og selve lynlåsen, så den ikke lige drøner ud. Næste punkt, den har et sidestykke. Og der skal vi have syet lynlåsen ind imellem noget stof her. Så der er stof på begge sider af lynlåsen og i begge ender. Der har jeg igen valgt et stykke lynlås, som man også kan få i metermål. Og der kan man jo selv bestemme, hvor lang man vil have den. Jeg har så skåret et tilsvarende stykke stof i næsten samme længde. Den er 10 cm bred. Og det er den, fordi at man bruger stof til begge sider, både den udvendige og den indvendige side. Her der har jeg valgt også at putte noget volumenflis i, for det gør det lidt mere stabil. Så jeg folder den og lægger min lynlås ind imellem, ind i folden. Så kan man mærke, at lynlåsen ligesom er helt ude i kanten. Så kan man sætte nål i, og igen, ligesom den foregående lukkekant, mærke på sin stof, at man kan flugte med den plastikkant, der nu er på lynlåsen. Så man lader sin trykfod løbe hele vejen ned og får den samme afstand ind til lynlåsen. Når den så er blevet syet fast, så vender man den ud af, og så har man stof på både indvendig og udvendig side af lynlåsen. Det gør man på begge sider, sådan at man får stof på begge sider af lynlåsen. I enderne, der har jeg så igen skåret lidt stof. Her der er den så kun skåret 8 cm. Og jeg bruger igen volumenflis, folder den på den korte led og stopper så mit lynlås med sidestykkerne her. Stopper den ind i folden og syr henover. Og når man så bukker det ned, så har man stof på begge sider af lynlåsen. Den er vist her. Så har jeg sat min lukkekant på, foldet den og sat den på ud i kanten derud til og syet den på her. Når man så har den strimmel her, så skal man have den på sin for- og bagside. Her der har jeg klippet et lille hak, for ligesom at dele de 2 sømrum af, som er på for- og bagside og bund. Når man så sætter den her lynlåsstrimmel på, lader man den lige stikke en lille smule nedenunder, for det sømrum skal bruges til at sy sammen med bunden. Igen, sæt nål i hele vejen rundt, og sy i samme stikning som lukkekanten. Vend den om på forsiden, og sy den fast i hånden. Når man så har gjort det på begge sider, så har man et hul nede i bunden, som man på samme måde som den anden punkt monterer med en lukkekant. Nu prøver jeg lige at vise, hvordan den ser ud på den her punkt. Der er en lukkekant sat ned i bunden her. På den måde der får man skjult samtlige trævlkanter, og man får en rigtig fin finish på pungen hele vejen rundt med lukkekanten. Det her, det var så min pung, som jeg egentlig også har brugt som en lille taske. Jeg har lige syet nogle D-ring på, så kan man bruge den som en taske. Og den måde med at montere lukkekanter, kan man jo bruge på mange måder. Jeg har syet en lidt større taske, også med et sidestykke,
Der kan man jo så vælge at brodere på, i stedet for at bruge noget mønstret stof. Men det kan man jo gøre helt som man vil. Den er også med en lukkekant indvendig her. Hvis man ikke har lyst til lynlås, så kan man jo bruge lukkekanterne til at bare samle et sidebundstykke med for- og bagside. Så har man en taske uden lynlås. Det var 2 nemme måder at montere lynlås sammen med lukkekanter i pungen. Håber I får nogle gode punge. Hej!